Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi lave, jeg tror det Draft Glory, nej ikke, jeg laver bare det. Ja. 4-3-2-1, eller 4-3-1-2, eller 4-2-3-1. Den der 4-3-2-1, den er, okay, jeg tager den. Okay, ui, vi starter godt ud med Cristiano Ronaldo, men også Agüero. Jeg kan ikke sige noget. Nej. Jeg tager bare, jeg tager Ronaldo. Så tager vi angreb. Nej, mit liv er fucked lige nu. Minus 2 kemist. Der er ingen her, der får... Så lad os bare tage Kane, bare lige for... Er der ingen Premier League? Jo, der er en Premier League. Men det er ikke Premier League, jeg skal have. Den liga sendes der. Fuck, det er træls, jeg ikke kan se, ligesom jeg kan på telefonen. Hvad mener du? Men altså sådan en ESP liga sendes der, eller? Nå. Eller så skal du tage de der piltaster til højre. Ja. Og så blive ved. Så jeg tager lige sådan der. Modric, team of tier. Oh. Har du mulighed for at tage ham? Jeg har taget ham. Godt. What, det her det bliver højt rated draft. Mit det bliver ikke særlig godt. Nå, jeg havde helt glemt den nye gæste der. Men lidt lige nu vil det så ikke. Okay, jeg tager ham af for... Så nu har jeg lavet mit hold, det blev 188. Rigtig godt hold. Mit det... Jeg tror sgu ikke, det bliver særlig godt. What, det er 189? What? Skal du... What the... Nej, igen, ja, men... Mathias, du har nok eller ikke så meget forstand, men hvad skal jeg gøre? Have Messi på 10 kemi og Antonio Griezmann, eller hvad skal jeg have? Messi på 8 kemi og Antonio Griezmann på 5 kemi, eller have 100 kemi? Imens, men hvis man sætter en Iniesta ind, så er de begge to for 10 kemi. Så går det 3 chemistry ned, og jeg kan altid lave udskiftning nu. Så tager på 190. Vær lige lidt. Der er ikke mere. Det er bare lidt irriterende, Mathias. Jeg har en, der hedder Mertesacker i forsvaret. Så vil jeg nærmest... Det er bare et rimelig godt hold. Det er nok en af de bedste hold, jeg nogensinde har lavet i. Eller i FIFA 17. Nej, FIFA 18. Jeg kommer tilbage. Yeah.
Fuck det. Noget vi godt kunne bruge der. Kom så, sidste forsøg. Kan vi få en? Jeg er tilbage. There we fucking go. Mathias, jeg tager lige et billede og sender til dig. Ej, det... Jeg sender lige et billede til dig, Mathias. Kan du også sende et billede til mig, Mathias? Ja. Sådan. Dit hold, jeg har lige sendt et billede til dig. Minus. Hvad er det, der ikke giver særlig knæ? Shaker den. Shaker den. Hey! Der er ikke mere med. Mere med. Ikke mere med. Det er tirsdag. Det er dumme, dumme, der er det. Ej, den er på 97 kemi. Jeg kan bare ikke få den højere op. Husk træner. Gik i kemi. Åh, ja. Skal jeg prøve ham? Ja. En Premier League kunne være godt. Eller lige kan stande til der. Nå, så tager ham. 100 kemi! 187 radio. Åh, ja. Oh, godt. Det er okay, Mathias. Det er faktisk højt, Mathias. Jeg kunne få til 188 for før. Du, jamen, kan Mathias, jeg... det kan du stadig ikke gøre. Åh, oh, godt, så jeg kan gå ind og lave. Du skal bare sætte bænken på rækkefølge. Redigere her, okay. Kan du også lige sende et billede, Rolf? Ja. Ja, jeg har sendt et billede til dig. Allerede nu er det bare 88, jeg kan skifte en spiller. 89. Midt den 89. Hvis du 190, så er det sygt, Mathias. Jeg har ikke fået et 190 i år. Det er det mit højeste. 189. Det er fucking sygt, hvis du får 190. Det er mega sjældent, man kan få det. Det får jeg da ikke. Jeg får 189. Okay, kan du sende billede så? Jeg har sendt. Jeg kan lige optage en video, fordi det er sådan lidt... Lad os bare sige, at du kan glæde dig. Ja. Du kan også glæde dig til at se mit. Mmm. Damn. Okay, er du klar, Jens? Ja. Jeg sender det ikke lige nu. Prøv at gætte, hvor mange Team of Gears jeg har. En. Mere. Har du Team of Gears Ronaldo egentlig? Nej. Okay, tre. Ja. What? What do I have? Mathias, må jeg gerne sige noget til dig? Hvad? Sæt Rakitic ind på CM. Der var Rakitic, han der 84. Rakitic, Rakitic. Han er 88. Ikke ham indformen, men ham den anden. Så tror jeg, den går højere op i wayen. Og så kan du bare lige sætte i rækkefølge dernede. Mathias, du har ikke sat i rækkefølge, Mathias. Det kan komme meget højere op, Mathias. Hvis det er rækkefølge, eller hvad? Ja. Du skal sætte 96 forrest, og så den anden højeste der. Og så altså, videre fortsat sådan. Altså sådan den højeste mod venstre, eller hvad? Ja. Okay. Og så sæt den der, og så den anden højeste, og så. Men har du skiftet Rakitic ud med ham der? Rakitic ud med ham i den midterste i serien? Ja, midterste midtbane. Og så Mbappe. Og så sådan der. Og så sådan der. Og så sådan der, det bliver altså ikke højere. Nå, okay. Jeg har sat den til venstre. Kane, Hazard, Mbappe, Van Damme, Horn, Coke, El Chiril, og så...
Skal jeg invitere dig til samspil? Det vil jeg. Skal vi spille? Okay. Jeg inviterer. Har vi overhovedet spillet det samme spil? Det tror jeg ikke. Vi kan søge efter. Tror jeg heller ikke. Jo, vi har spillet en kamp uafgjort. Fuck, jeg synes, jeg er et godt hold. Til Jens, jeg har ikke... Ja. Jeg tror ikke, jeg har lavet et draft før. Nej. Men tænk, Mathias. Så, jeg lavede et draft. Du får lov til at spille med holdet. Okay, vi er Real Madrid. Alle Real Madrid-spillerne, de er blevet boostet. Ronaldo, han er 96 af Sand. Kroos. Jeg glemte at deltage. Ja, du kan bare lige gå ud der, altså. Nå, men jeg... Nå. Nå, kan du invitere mig? Hvad? Den gik om mig lige ud af det. Kan du ikke lige invitere mig igen? Okay. Jeg lige... Skubber det ud op. Sådan der. Fuck, jeg er tilfreds over det hold, jeg lavede. Er du sindssyg? Ja, det er jeg også. Med mit. Hver gang... Nej, altså trykker kryds på den, ikke også? Ja, når trykker kryds på deltage. Ved du, hvordan den går ind under det, altså? Ja. Okay, er det ikke inde på Team of... Er det ikke, det er ikke inde på Ultimate Team, er det? Nej. Og så går ud hen til siden. Er det ikke samme spilsæson? Jo, hvad samme namer? Okay, inviterer sammen til samme spil. Altså mit navn, det er. Ja, jeg tror, jeg har inviteret den nu. Ja, den får jeg lige om lidt. Oh! Fuck, alle de er jo nærmest blevet upgraded, bortset fra Ramos, ja. Varane, Bale og Isco. Ja, Bale han blev downgraded. What? Det skete også for mig, jeg prøver lige at gå herud, altså. Hvad er det, du forstår? What the mærkelig, vi ikke kan join hende. Join Mathias. Hvad? Mathias, jeg kan heller ikke join. Rip. Skal jeg prøve at se, om vi kan spille en kamp mod hinanden? Jeg bygger et helt bronzehold. Et dansk bronzehold, Mathias. Skal jeg prøve det? Nej, det behøves du ikke. Du må godt spille med dit egen. Ja, yeah, men jeg har ikke lige alle de spiller, jeg plejer at have. Nå. No. Jeg prøver nogle af dem i næste se. Ja, vi tager lige til samme spilsæson. Du kan bare lige joine det. Nej, ikke samme spil. Venskabssæson. Men jeg skal... Du inviterer mig, men jeg er ikke endnu. Jeg skal først lige købe de her spillere. Ikke mere med. Mere med. Jeg skal nok. Jeg kan...